når du sulter dig selv, så er det ikke kun dig selv, du sulter. Du sulter ligesom også alle de bakterier, hele den økosystem, hele den kompostpunkt, der bor inde i dine tarme. Forestil dig en usynlig verden, der bor i dig. I din tarm, på din hud, i din mund. En verden af milliarder af mikroorganismer, bakterier, svampe og vira, der former dit liv hver eneste dag. De påvirker dit helbred, dit humør og din generelle trivsel. Velkommen til Mikrobiomet, podcasten, der dykker dybt i mikrobernes forunderlige verden og forsøger at forstå, hvorfor det er vigtigt, at vi passer godt på dem. Hej og velkommen til. Jeg hedder Johan Hartmann. I dag så skal vi snakke om mikrobiomet i forbindelse med spiseforstyrrelser, mere specifikt anoreksi. Og til at fortælle om det, har jeg inviteret lektor i mikrobiologi og fermentering fra Københavns Universitets Fødevareinstitut, Kenneth Klingenberg Barfod, herind i studiet. Hej Kenneth. Hej Johan. Velkommen til. Tak for det. Kenneth, vi kender jo hinanden fra forskellige samarbejder mellem os og KU. Ja. Og det er jo spændende, og det sætter vi stor pris på. Og det er fedt, at du kommer og er med i dag til at kaste lys på det her relevante emne. Vi vil jo gerne forsøge med den her podcast at gå specifikt ind i nogle af de emner, hvor mikrobiomet spiller en rolle, og som folk kan relatere til. Ja. Og kan du ikke fortælle lidt om dig selv til at starte med? Jo, altså Kenneth Barfod, og jeg er lektor og forsker ved Københavns Universitet. Min baggrund er i biologi, så jeg er sådan en klassisk biolog, kan man sige, med gummistøvler og fisk og slangestjerner og planter og det hele. Og det jeg ligesom har beskæftiget mig med helt fra starten af gennem studiet og op til i dag, det er en kæmpe interesse for, hvordan at vores virkelighed, vores biologi omkring os, hvordan den ligesom har formet sig igennem evolutionen. Og for eksempel så synes jeg, at det var super spændende med bladskærmyrer, der henter blade ned fra træerne og fodrer dem til en svamp, for så at spise svampen, fordi de ikke kan spise bladene. Jeg kiggede på termitter og så videre, og i mit speciale på universitetet, der kiggede jeg på et dansk system, hvor at man har sådan nogle husbukkelarver, der kan spise dit sommerhus. Den kan simpelthen leve af sådan noget hårdt træ, hvor der ikke rigtig er noget i. Og så var tanken dengang, det var ligesom før mikrobiomet egentlig var en ting, egentlig et rigtigt forskningsfelt. Så tænkte jeg, at de må ligesom have nogle mikroorganismer inde i tarmen, der kan hjælpe dem, der må lave de enzymer, de ikke selv kan lave, fordi der findes næsten ikke nogen, der kan spise sådan noget træ der. Altså normalt spiser man jo alt muligt andet, der er fyldt med sukker, og de nemt tilgængelige ting, ikke? Så mit speciale, der kiggede jeg simpelthen på og fandt ud af, at der simpelthen ikke var et tarmmikrobiom på den måde inde i den her husbukkelarve, men egentlig en monokultur. Så de har nærmest kun én bakterie, der hjælper dem at producere et enzym, som skal nedbryde det her meget, meget svært nedbrydelige cellulose. Så min karriere var helt frem til at forske i mikrobiomet og vores sundhed nede i vores tarm. Handler simpelthen om, hvor spændende jeg synes, det er det her med, hvordan at evolutionen har formet de her samarbejder, som vi også er i høj grad udsat for. Og så har jeg jo bare været heldig, at mikrobiomet er blevet så stor en forskningsfelt, som jeg ligesom har kunne ride en bølge ind på, og har fået lov til at lave en masse spændende ting. Og det seneste er, som du siger, de sidste par år har vi kigget rigtig meget på spiseforstyrrelser, fordi det hænger direkte sammen med mad og med vores krop, og der ligesom er et feedback-system der kan måske gå i stykker. Og det er det, vi har kigget på over de sidste par år. Så det er sådan en hurtig speedrun frem til i dag. Ja, cool. Det lyder lidt som om, at du undervejs i din biologikarriere ligesom fik ideen til mikrobiomet selvstændigt, at der måtte være sådan et, kan man sige, videnskabeligt biologisk koncept. Ja, men det er fordi i biologien generelt er der jo masser af sådan noget symbioser og parasitter og sådan noget. Det lærte vi rigtig meget om, ikke? Og det er sådan et spektrum, kan man sige, fra at man er parasit til man bliver inkorporeret som partner. Og det giver en masse muligheder, og der er fyldt af det i vores biologi. Men mennesket var ligesom, jeg tror det er fordi vi ser på det lidt menneskecentrisk, kan man sige, ikke? Så der er ikke noget i vores tarm, der bor ikke nogen dernede, vi er en enhed, og alt andet er natur, og vi er noget særligt, ikke? Den har vi ligesom haft. Men det troede jeg ikke rigtig på, vel? Og nu læser jeg også biologi, ikke? Så jeg tænkte, nej, altså sådan er det jo ikke. Vi bærer jo også rundt på en masse, ikke? Selvfølgelig har vi bakterier i tarmen og sådan noget, ikke? Og det er jo det felt, der har udviklet sig til nærmest at blive meget stort, og viser at have stor indflydelse på alt den måde, vi ser kost og sundhed og sygdom på, ikke? Hvordan vi er sunde og raske, og i øvrigt også, hvordan vi bliver syge, ikke?
det nogle af de her sådan symbiotiske koncepter, der fik dig til som klassisk biolog at fokusere på anoreksi? Altså, hvor kom den passion fra? Ja, altså man kan sige, som feltet udviklede sig, så viste det sig jo, at på en eller anden måde, så hænger mikrobiomet, eller de bakterier, hele det community og økologi, vi har nederst i vores tarm, nede i bunden, nede i især den sidste del af tarmsystemet, at de har stor indflydelse på, hvordan vi bliver syge osv., som jeg har sagt. Og det spredte sig til alle former for sygdomme, og sådan noget, vi kunne se, der var en sammenhæng. Men jeg var interesseret i, hvornår at det var en afledt effekt af det, man gjorde. Lad os nu sige, at man har en sygdom, der gør, at maven går i stå. Er det så tarmbakterierne, der er skyld i det, eller er det ligesom noget, der bare sker på grund af sygdommen? Hvis du tager noget medicin for en eller anden sygdom, så kan vi se, at tarmbakterierne ser anderledes ud hos de her patienter, der tager det her medicin. Men er det så på grund af, at de er syge, eller på grund af det medicin, de tager? Det kan nogle gange være lidt svært. Og der lavede jeg en liste over sygdomme og situationer, hvor jeg kunne forestille mig, at der kunne være et evolutionært ligesom udviklet system, som kunne være gået i stykker. Så det ikke bare var en afledt effekt, men faktisk en årsagssammenhæng imellem den her økologi, vi kunne se var gået i stykker, hvor der ikke var alle de bakterier, der skulle være, og dermed også ikke alle de bakterielle værktøjs, altså alle de enzymer, det ting og sager, som bakterierne kan producere, at de ligesom ikke var til stede til at opretholde noget, og at det i sig selv var enten med til at starte sygdommen, eller med til at fastholde folk i dem. Og med anoreksi, den var simpelthen øverst på min liste. Og det er fordi, at det er ret nemt at se, at når du sulter dig selv, eller du spiser anderledes end gennemsnittet, du snæver dit kostvalg ind, så du kun spiser nogle bestemte ting, eller du har meget fluktuerende, hvor ofte du spiser, og hvor meget du spiser, så er det ikke kun dig selv, du sulter. Du sulter ligesom også alle de bakterier, hele den økosystem, hele den kompostpunkt, der bor inde i dine tarme. Og det er jo altså, vi snakker så mange bakterier som stjerner i Mælkevejen, eller altså de nærmeste galakser. Det er virkelig, virkelig milliarder af bakterier. Der bliver diskuteret lidt, hvor meget det er, men et godt bud er sådan mellem halvt og et helt kilo af din kropsvægt er faktisk bakterier på din hud, men langt de fleste er nede i den nederste del af tarmen. Og de producerer altså en masse enzymer og stoffer, som hjælper med at nedbryde maden, men også hjælper med at signalere til hjernen appetit, og mæthedsfornemmelse, fordi det er ret meget delt op, hvor hurtigt tarmen ligesom skal bevæge føden igennem, kanalen, og sådan nogle ting. Og der, så ideen var at kigge på gruppen anoretikere og se, om deres bakterier ikke så ud som normal. For det var det første skridt, kan man sige. Og det næste skridt var så ligesom at sige, når de så begynder at spise kost og tage på i vægt igen, og ligesom er i bedring, vender deres bakterier så tilbage til normalen, til deres økosystem normalt ud. Og på nuværende tidspunkt er det sådan, at vi har gentagne gange vist, at over hele verden, at spiseforstyrret har forstyrret mikrobiom også. De har færre bakterier, de har færre af de stoffer, som de producerer. Så der er noget, der ikke helt fungerer dernede. Og når de ligesom tager på i vægt og ligesom følger den her kostråd og gør alle de ting, man nu ellers gør med behandling af spiseforstyrrelser, så vender deres bakterier altså ikke tilbage til at ligne noget, som vi andre har, som gennemsnitspersonen har. De ligner stadig mest dem selv eller mest andre anoretikere. Så det, i deres tilfælde er det simpelthen ikke nok at ligesom forsøge at manipulere med kosten for at genoprette den skade, der er sket på økosystemet. Som jeg ved ikke, i biologtermer vil det være noget med, at man har rettet et vandløb ud et sted. Ikke? Der er sket et eller andet, man har rettet et vandløb ud, og nu beslutter man sig for, at det var dumt, ikke? Fordi nu er der oversvømmelse over det hele, eller hvad det nu kan være. Og så vil man gerne rette vandløbet tilbage til den oprindelige form. Det er ikke sikkert, at man lige kan ramme den samme økologi, og der skal man måske have lidt hjælp. Måske skal der udsættes nogle arter, der var forsvundet i den periode, hvor den bare har været en kanal, i stedet for at være en frodig å. Ikke? Så det var tankegangen bagved det, altså en biologisk tankegang, hvorfor at jeg ligesom valgte at kaste mig over spiseforstyrrelser, specifikt anoreksi, med de her tanker i baghovedet. Ikke? Jo. Ja. Så kan du prøve at forklare lidt om, hvordan projektet var bygget op, altså ganske kort, så vi lige forstår, hvad det var, de forskellige patienter blev udsat for? Nå ja, altså jeg har kørt 2 spor. Jeg har kørt et spor, hvor vi ligesom har kigget på litteraturen, den sparsomme litteratur, der er, hvor vi ligesom kunne se de ting. Så har vi kigget på, om vi kunne gentage de observationer, som jeg fortalte om. Derudover har vi lavet en masse ting i laboratoriet, hvor vi har kigget på, hvordan bakterier ligesom fungerer, og de enzymer, der de producerer, fungerer. Så har vi kørt det videre og lavet en vivo-forsøg, det vil sige, at man har nogle museforsøg, hvor man prøver at overføre bakterier fra anoretikere eller fra raske kontroller, og så prøver man at se, at man kan overføre dele af sygdommen. Altså mus får ikke anoreksi, og de tænker ikke sådan, har ikke noget spejl nede i, de har ikke kropsdysmorfi og alle de andre ting, der definerer anoreksi, men jeg vil gerne vise, at man kunne overføre, bare kun ved bakterierne, kunne overføre for eksempel, at de spiser anderledes, og det kunne vi.
Så vi har lige publiceret et studie, hvor vi viser, at hvis man tager bakterier fra anorektikergruppen og giver til musene, i forhold til at give bakterier fra, lad os sige, sygeplejersker eller studerende, så spiser den gruppe af mus, der får anoreksibakterier, de spiser simpelthen mindre. Og når vi så giver dem alle sammen antibiotika og bytter rundt på, hvad for nogle bakterier de har, så kan vi simpelthen flytte den her spiseændring. Og vi kan også måle i blodet på musene, at det har noget at gøre med de her appetithormoner og mæthedshormoner, som er anderledes reguleret i de mus, som får bakterier fra anorektikere. Så det er ligesom vores basis. Og på basis af det har vi faktisk fået lov til at lave et studie i mennesker, hvor vi også har prøvet at ligesom give anorektikere bakterier fra en rask donorperson, for ligesom at se, om vi kunne gentage nogle af de samme ting i mennesker, ligesom et gennemførlighedsstudie, et startstudie, for at se, er der overhovedet nogen, der vil være med? Kan vi gøre noget ved tarmens mikrobiom ved at lave det her FMT, eller en fæstetransplantation, hvor man tager en lort fra en rask donor, som man screener for alle mulige sygdomme, og så pakker man ind i nogle kapsler, og så sluger man dem, og så er man med til ligesom at genetablere eller genudsætte en masse arter og systemer fra en rask person ned i det her, hvor der måske ikke er noget. Og der har vi været ret succesfulde med det. Folk har gerne vil være med. Der er en høj gennemførlighed. Vi har ikke set nogen negative effekter af det. Og en uge efter vi har givet den her ene behandling, der kan vi se en tydelig ændring i mikrobiomets sammensætning, som ændrer sig hen imod den donor, de har fået. Og vi kan også se nogle funktionelle ændringer i det. Så der er håb for, at hvis man gik i gang med at lave et studie, eller et forsøg med egentlig afprøvning, hvor man ligesom måske skulle have den her behandling, lad os sige 5 gange i 5 uger i træk, så er der en egentlig chance for, at vi måske kunne rykke ved, hvem der bor der i anorektikernes tarme, og dermed måske være med til at genetablere hjerne-tarm-kommunikationen og alle de her ting og sager, og afhjælpe nogle af de store problemstillinger, de har med tarmhastighed og forstoppelse, og det her med, om man er sulten eller ikke er sulten. Det håber vi i hvert fald. Det studie er på vej. Det koster en masse penge at lave sådan noget. Så det er der, vi er nu. Vi prøver ligesom basis af den store succes, vi har haft, at skaffe penge til det. Så er der noget som helst, du kan løfte sløret for i den her transition fra museforsøget til menneskeforsøget? Er der nogle præliminære resultater eller et eller andet? Det er måske for tidligt. Nej, der er en masse overvejelser, fordi hvad er den sunde, raske donor? Og hele feltet med fæstetransplantation er ved at blive udbredt til andre felter også. Det er en måde at manipulere med mikrobiomet på, som er sådan ret lavpraktisk i virkeligheden, ikke? Og man kunne sagtens forestille sig at bruge det til andre ting, og det bliver ganske rigtigt, altså metoden bliver også afprøvet til andre sygdomme. Den er etableret i forhold til at bekæmpe en særlig aggressiv tarminfektion, og der bliver den brugt hele verden over, men vi har ikke rigtig forsøgt at bruge den til andre ting. Men nu er der forskellige forsøg i gang i forskellige sygdomme med kroniske tarmbetændelse og en masse andre ting og sager, hvor man ligesom godt kunne tænke sig at manipulere med tarmens mikrobiomsammensætning ved at lave det her FMT. Så for at svare lidt mere specifikt på de spørgsmål, man kan jo ikke direkte trække viden fra museforsøg over til mennesker. Det er en almindelig fejl. Man kan kun kigge på helt mekanistiske sammenhæng i sådan en musemodel, hvor musene spiser det samme, de bor det samme sted, de har samme alder, de har samme køn, de har samme genetik. Man forsøger at holde alt ens, undtagen den ene ting, man vil manipulere med for at se, om den gør en forskel. På den lille gruppe af mennesker, 22 mennesker, tror jeg, det var, der modtog vores FMT i det her anoreksiforsøg. Det er simpelthen, der er for stor variation. De har forskellige genetik, de har forskellige alder, de har forskellige udgangspunkt. Men det er ret betryggende faktisk, at vi kan en uge efter se de her biologiske ændringer i. Vi kan faktisk se, at der er nogle andre tarmbakterier, og de opfører sig anderledes dernede. Og så var der en afledt effekt, kan man sige. Vi bad dem om ligesom at holde styr på, hvordan deres tarmbevægelser var, hvor tit de gik på toilettet, og ligesom, hvor meget forstoppelse de havde. Og faktisk så kunne vi se i vores studie, selvom det er så lille studie, kunne vi se signifikant, at enten har de ligesom beholdt deres tarmekonsistens, eller også er den faktisk blevet bedre eller løsere i det her tilfælde, så de går oftere på toilettet og har nemmere ved at komme af med det. Ikke? Nogle af de her patienter går på toilettet en gang om ugen, og lige snart de spiser noget, så får de massiv ligesom gasproduktion, og maven svulmer op, og det er forbundet med en masse gener. Det er faktisk en ret stor ting. Så alene der bliver man jo bange for at spise. Især nogle af de fødevareemner, som jo så kan fodre dit mikrobiom, så den der gasudvikling kommer. Det er meget betryggende. Selv hvis vores manipulering med mikrobiomet i den her gruppe kun var at afhjælpe deres kroniske forstoppelse, så ville det være et kæmpe skridt, fordi det er en nem og billig, sikker måde at gøre det på.
med jeres studie, der må håbet jo være, at I på en eller anden måde kan, nu nævner du forstoppelsen, men at man kan hive patienterne ud af den spiral, de er i, som jo så ikke kun er psykisk, men hvor tarmbakterierne måske spiller en rolle, og så kunne hive dem hurtigere ud af den spiral, der holder dem i den sygdomstilstand. Er det korrekt forstået? Ja, og så er der også det med, at hvis du går for den her kost, som fokuserer på at få høj energi, altså høj kalorieindtag, for ligesom at få dem til at få på i vægt igen, der fokuserer man ikke på, om det er en kost, som er godt for dit mikrobiom. Og det er fordi, hvis man ligesom starter med at putte en masse fiber, for eksempel i deres kost, så går hele maven endnu mere i stå. Så det gør man ikke. Så hvis de skal langsomt vendes tilbage til en mere i gåseøjne normal kost, som også indeholder en masse plantefiber og sådan noget, så er tanken, at hvis vi samtidig giver dem bakterierne, der kan afhjælpe dem med at nedbryde det her cellulose, lidt ligesom vi startede med, ikke med husboglavn, der har svært ved at spise cellulose og træ, som er jo meget, meget svært tilgængelige fiber, kan man sige. Så er tanken ligesom, at vi hjælper dem med at få de her bakterier, samtidig med, at de langsomt er klar til at gå over til en mere normal og gennemsnitskost, og så ligesom få det ud af det. Fordi hvis man kun skifter kosten, i deres tilfælde, så ser det jo altså ud som om, at de er ikke i stand til at genetablere deres økosystem, ligesom gennemsnitspersonen måske er, hvis man har haft en periode, hvor man har spist det dårligt, eller været syg, eller har fået antibiotika i forbindelse med en operation, så kan de fleste gennemsnit kan reetablere deres tarmmikrobiom relativt hurtigt. Men det er der altså nogen, der ikke kan, og det ser ud som om, der i den her gruppe af patienter i hvert fald er et problem med at helt naturligt at genetablere de bakterier, man har i tarmen, som man skal bruge. Ja, og det er derfor, at kosten i sig selv ikke er nok. At den skal ligesom, ikke nok, at de får den rigtige kost, når skaden ligesom er sket, så skal der også tilføres de her mikrober, som så vil kunne bruge den rigtige kost. Ja, så vi snakker jo meget om, hvordan man kan ændre på sit mikrobiom. Det spørgsmål, jeg får oftest, det er sådan ligesom, hvad kan jeg selv gøre? Og tit er det jo kosten, vi snakker om, men i virkeligheden er det rigtig mange ting, der påvirker det. Ja. Og man kan gøre meget. Og de fleste mennesker i en sund tilstand, i en sund situation, jamen de har noget indflydelse på, hvad for nogle tarmbakterier de har, og kan gøre nogle ting. Men evolutionært set, der er der nok nogle af os, som er rigtig gode til at holde fast på vores mikrobiom, fordi at det tarmsystem, vi har, den brune flod, der kører igennem os, den har masser af steder, hvor vi kan gemme bakterierne, og de kan bo godt, og bakterierne passer rigtig godt til vores udviklede immunforsvar over tid. Så vi er gode til at holde fast i dem, og det kan være en evolutionær fordel. Hvis du har et godt mikrobiom, så er det dejligt at holde fast på det. Der er helt sikkert også nogen, der er gode til at smide det igen og skaffe nyt. Og det kan også være en evolutionær fordel. Det er sådan noget, man ser i naturen, ligesom de yderpunkterne der. Så det forventer vi sådan set også, at mennesker har. Nogle er gode til at fastholde deres, og nogle er gode til at smide det væk, og begge dele kan være en fordel, så man ser ligesom det her spektrum. Og der vil jeg tro, at nogle af dem, der har sygdommen, for eksempel anoreksi eller noget, hvor man kunne have en mistanke om, at det hænger sammen med det her, at du ligesom har fået ødelagt dit mikrobiom og ikke kan genetablere det, der er der nok nogen i hver af de her sygdomsgrupper, hvor vi vil se dem her, der har simpelthen svært ved at genetablere det, og det bare er en effekt. De er gode til at skubbe alt nyt væk, og det kan være en fordel, medmindre du lige er i en situation, hvor du har fået ødelagt det, du havde, ikke? Så den måde, at nu den her specifikke gruppe, men generelt set, at den måde, vi optager vores mad på, er i høj grad defineret af mikrobiomet. Ja, altså man kan sige, hvis du spiser noget nemt tilgængeligt sukker, så spiser du det, og så ryger det ned i din mave og ned i din tarm, men du optager det meget hurtigt, for det er noget, du kan optage. Det når nærmest ikke at komme i kontakt med nogle bakterier, for som jeg sagde i starten, så er de fleste af vores bakterier, altså kiloet af bakterier er den nederste del af tarmen. Til gengæld, hvis du spiser noget, som er mere komplekst, så tager det noget tid for det at blive ligesom nedbrudt i enkelte dele og sådan noget. Og især kostfiber, som vi ikke selv kan optage, de bliver så længere tid i tarmen, og ender jo med så ligesom at blive fodret til den nederste del af kompostbunken der. Så for eksempel, hvis du har gulerodspulver, og du har en gulerod, altså i princippet, hvis du måler på makronæringsstoffer, så kan du egentlig sige, at det er jo det samme gulerodspulver. Altså, det fodrer også lidt ind i debatten med højprocesseret fødevarer og sådan noget, ikke? Men der er simpelthen fra et mikrobiom-synspunkt, der er der forskel på, om du spiser en gulerod, eller du spiser gulerodspulver. Fordi guleroden, der vil dele af den ligesom blive i tarmen længe nok, til den kommer ned, og har alle de her cellulosefibre og sådan nogle til, kostfiber, som kun bakterierne kan nedbryde. Og på den måde fodrer du så din kompostbunk. Og det er også derfor, at
hvis man kigger på kostpyramiden, som er sådan et godt sundhedsråd, vi ved jo godt, at det er sundt at spise efter den her kostpyramide. Vi ved det godt. Spise varieret og spise sådan og sådan. Vi ved det godt. Og det ved vi fra store studier, hvor vi ligesom kan følge på den måde. Men det nye er vel egentlig, at man kan se på det med mikrobiombriller. At noget af den sundhedseffekt, man får af at spise sådan der, det er altså ikke fordi, du har spist broccoli, og du skal have alle de næringsstoffer, der er inde i broccolien. Det er altså fordi, at med en broccoli, der er der en masse ting, masse forskellige stoffer, du ikke kan nedbryde, som vi så kan give en bred palette, en hel buffet af forskellige stoffer, som kan ligesom foredre mange forskellige mikroorganismer nede i din tarm, har noget at spise. Og det hænger jo sådan sammen, kan man sige, at en bakterie kan nedbryde nogle ting, og så er der nogle ting, den ikke kan nedbryde, eller den laver selv nogle restprodukter, som nogle andre så kan nedbryde. Og når jeg snakkede om gasproduktion før, eller man opsvuldet med luft i maven og sådan noget, det kan godt være, at du ligesom har nogen, der producerer noget metan eller andet. Hvis du så ikke har nogen andre bakterier, der kan bruge det, og ligesom bruge det videre, så opbygges det jo. Så er det ligesom et restprodukt, der er ikke nogen aftager. Hvis man tænker på det som et kæmpe rensningsanlæg, hvis vi fjernede bakterierne i vores rensningsanlæg, så kunne vi ikke komme af med alt det, vi har i et moderne samfund. Altså det er ligesom ekvivalenten der. Og man kan gå ind og se præcis, hvad for nogle stoffer, der bliver brugt af dem her, og de bliver så overtaget af den næste, og overtaget af den næste, overtaget af den næste. Og hvis det ikke fungerer, så kunne vi ikke komme af med det. Så vil det ikke blive nedbrudt. Så det er faktisk et ret skrøbeligt system. Så for anorektikerne, der kan man sige, de ligger på den ekstreme side af det her. Og heldigvis lyder det jo som om, at igennem din forskning, så er I jo ved at finde frem til nogle af de her ting, og i hvert fald, at ved at tilføre bakterierne til den rigtige kost, så kan der begynder I at se, at der kan ske noget på den kroniske forstoppelse, flere af dem lider af. Så det er jo et godt holdepunkt at gå videre fra. Nu er spiseforstyrrelser jo, og i anoreksi er jo sådan et ekstrem grad af underernæring. Hvad er den nyeste forskning inden for det felt? Nu er du selv en del af den nyeste forskning, men er der ligesom andre ting, er der andre retninger, du ser, det peger i? Ja, så jeg nævnte lidt det med den her FMT-metode, ikke, hvor man laver de her fæstetransplantationer, men altså feltet er i kæmpe vækst, kan man sige. Fordi som jeg sagde, det er blevet, der er ligesom en korrelation, en eller anden form for sammenhæng mellem rigtig, rigtig mange ting. Og nu er det store detektivarbejde jo så ligesom at finde ud af, jamen er det en årsagssammenhæng, eller er det en afledt effekt? Og det gælder nærmest alle sygdomme. Men jeg kan da sige, at på kræftområdet for eksempel, på kræftbehandlingsområdet, der er der ligesom to ting, der sker. Det ene er, at nogle af de nye, meget, meget specifikke kræftbehandlingsmetoder, de bruger ligesom dit eget immunforsvar til at bekæmpe kræften med. Men nu har vi fundet ud af, at vores eget immunforsvar fungerer ikke så godt, hvis tarmbakterierne ikke er til stede. Så man har faktisk begyndt at se, at nogle af de her metoder, nogle af de her nye mediciner, de virker faktisk først, når du ligesom har fået genetableret dine tarmbakterier. Så det er en måde. Den anden måde er faktisk, at mange kræftpatienter oplever anoreksi. Ikke anoreksi nervosa, som vi snakker om i spiseforstyrrelse, men simpelthen manglende appetitter og sådan noget. Det er næsten en tredjedel af patienterne, der spiser alt for lidt, og det påvirker deres sundhed og deres evne til ligesom at modtage behandling. Så der bliver der også forsket i ligesom at bruge nogle af de metoder, som jeg har udviklet i forhold til spiseforstyrrelser, til at bruge det til kræftpatienter, der har også svært ved at spise og tage på i vægt, og ligesom holde deres mave i gang, holde deres immunforsvar up to date osv., så de kan komme igennem det. På afdelingen for, altså på Fødevareinstituttet, hvor jeg sidder, især på den afdeling med fødevare, mikrobiologi og tarmsundhed og fermentering, som det hedder, mundret, der forsker vi i alle mulige sammenhænge, centreret omkring den her DNA-sekventeringsteknologi, som ligesom er hjertet i hele det her forskningsfelt, hvor at udviklingen har ligesom fuld computer og mobiltelefonens udvikling, så vi kan meget mere i dag med DNA-teknologi, end vi kunne før. Og vi har noget meget, meget spændende forskning derinde, der er centreret om selve metoden, og det bruger vi så, det skarpe værktøj bruger vi så til ligesom at kigge ind i alle mulige former for sammenhæng. Overførsel fra mor til barn, alle mulige sammenhæng, hvor mikrobiomet er spændende. Vi har en meget stor portefølje af både spændende uddannelser, men også ligesom forskning, som strider alle retninger med mikrobiomet og DNA-teknologien som fokus. Ikke? Spændende, så det taler jo lidt ind i, at feltet netop er så stort, når du snakkede om antallet af bakterier, der er til stede, at det ligesom er større end stjerner i galaksen, og dermed jo også et felt, eller et område, der peger på, at feltet er stort, og kan derfor gå i mange retninger. Og det er noget, som I kigger på.
Ja, altså de der tal, som vi altid brænder af til de forskellige konferencer, og sådan noget, de er smadret sjove, ikke? Altså, hvor stor areal har du egentlig i din tarm? Altså, hvis du har en bakterie, du sluger ind i munden, og så den afstand, den skal tilbagelægge fra din mund, til den kommer ud af toilettet. Altså, hvis du tager størrelsesforholdet med, så svarer det til en tur rundt om jorden. Når man tænker over, at der er forskel på, hvordan vores tarmsystem ser ud, ligesom en flod, der starter oppe med små bække og sådan noget, og langsomt bliver til Amazonas, der bare blæser derud af. Hvis man tænker sådan, så står vi typisk, og det har jeg sagt nogle gange før, så den måde, vi har undersøgt det på, det er jo simpelthen at stå for enden af floden og samle en lille vandprøve op og kigge på det DNA derinde, og så prøve at sige noget om, er der nok papegøjer 12 km op ad floden, ikke? Det er noget af det, vi gør. Hele det felt udvikler sig også. Vi bliver bedre og bedre til at sample ligesom forskellige dele i floden længere op i tarmsystemet, så vi ligesom kan bedre forstå, hvad der foregår lokalt og sådan noget. Så der sker en masse. Det er super spændende. Jeg elsker det her felt, altså jeg er så glad for at være i det. Jeg har et afsluttende spørgsmål, hvor vi hæver os lidt op i helikopteren. Et koncept, som vinder frem, og som sikkert ikke er nyt for dig, for jeg ved, du er jo sådan meget et økosystemsmenneske, men koncept omkring One Health, at vi ligesom, at den samspillet mellem vores omgivelser, altså vi har et mikrobiom, men så er der noget i jorden, der er noget af mikrobiom i tæppet her, der er vores bygninger, og så træder du hele tiden ud, så vi i stigende grad opfatter os selv som det her One Health økosystem. Det er jo sådan lidt et populistisk måde at snakke om det her. Ja. At det måske i et ekstremt tilfælde kunne være interessant at kigge på, jamen, hvordan er mikrobiomet i dit hus? Er det noget af det, der påvirker din tarm og andre steder, hvor der er bakterier, og hvordan er det i jorden, i dit lokalområde, og der, hvor du færdes, at hele det samspil egentlig begynder at have en større betydning, og vi ikke bare er, som du selv nævner, et menneske, der går rundt upåvirket af alt, men at vi i langt højere grad, vi tror, er et økosystem. Ja, altså hvis man skal tage det sådan helt lavpraktisk, kan man sige, så hvis der er en take-home message, så vil jeg da sige, jamen, altså, når du spiser, så spiser du ikke kun til dig selv. Det er sådan, jeg tænker. Når jeg spiser det ekstra stykke broccoli, så er det faktisk ikke til mig. Og jeg siger det også til mine børn, de hader det, ikke? Men jeg siger det også til mine børn, det er ikke til dig. Spis lidt den der broccoli, ikke? Det er altså til, du skal lige fodre dem, der bor der, ikke? Carosobactus. Og i forhold til det med omgivelser og lidt sådan større perspektiv, det er meget tydeligt, at i søgen efter, hvor vi ligesom får vores bakterier fra, så bliver det mere og mere tydeligt for mig, og for forskningsfeltet i helt generelt, at de her bakterier, det er jo ikke nogen, vi får fra maden. Det er ikke nogen, vi får fra tæppet. Det er bakterier, som har været i andre mennesker. Og på den måde, så har de tilpasset sig mennesker. Måske ikke lige dig, men andre mennesker. Så når man kigger på en lokal by i Sydamerika, eller en stamme i Afrika, eller sådan noget, og ligesom laver det, så kan man se, at vi får bakterierne fra dem, vi er sammen med. Vi får dem ikke fra omgivelserne. Det er bakterier, der evolutionært sammen med os har tilpasset sig mennesket. Og problemerne kommer, når der er nogle af dem, der ligesom forsøger at udnytte situationen og bliver ligesom nogen, der angriber os og spiser noget, eller der på en eller anden måde går tabt den her kommunikation mellem de bakterier, du har, og så din krop, din immunologi og fysiologi i det hele taget. Ikke? Det kunne være, at det kunne bygge bro til det sidste, hvis lytterne skulle tage noget med, et råd fra dig konkret til at gøre noget for deres mikrobiom, gøre noget godt. Hvad skulle det så være? Jamen, følg de helt almindelige sundhedsråd, fordi vi ved, det virker, og det er din sundhed, det ligesom handler om, at der så er den her afledte effekt med, at det i virkeligheden også er rigtig godt for dit mikrobiom, ikke at drikke alt for mange søde sager, med lav pH og alle de her ting, men drik noget vand. Og det er også rigtigt, at det her med kostfibrene er en ting. Det er jo planter, vi ved det godt. Spis nogle planter, spis noget frugt. Men tænk over, at du ikke spiser kun til dig selv, men 10% af det er til dit mikrobiom. Så burgeren og pomfritterne bliver altså optaget af dig, og der er kun lige en lille smule salat og en enkelt gurk til dit mikrobiom. Ikke? Og det er for lidt. Hvis du gerne vil holde en sund, fungerende kompostbunke i gang dernede, der kan hjælpe dig med alle de ting, du skal, så skal du også huske at fodre den og vande den. Det synes jeg er et godt råd, at man skal huske på, at man ikke spiser kun til sig selv. Man spiser også for nogle andre, der hjælper en. Ja. Det synes jeg, at det er et fedt takeaway. Vi er ved at slutte af. Tak fordi du kom, Ken. Ja, fedt. Kenneth Klingenberg Barfod, lektor i mikrobiologi og fermentering ved Københavns Universitets Fødevareinstitut. Og tak til dig derude, fordi du lyttede med. Du har lyttet til Mikrobiomet, en podcast fra Unseen Bio. Din vært er Johan Hartmann, og Linda Nygaard producerer. Hvis du er blevet mere nysgerrig på tarmsundhed generelt,
så gå ind og følg Unseen Bio på Instagram, Facebook eller LinkedIn. Her poster vi hele tiden gode råd og ny viden om mikrobiomsundhed. Hvis du kan lide, hvad du hører, så del den endelig med folk, du kender. Tryk abonner i dit podcast feed, eller giv os en anmeldelse på iTunes. Vi lyttes ved.